Jeg hedder Alice Lotte Lyngsø, jeg er fremtidsforsker og partner i Future Navigator, og jeg har lovet at komme med nogle bud på, hvad betyder coronaen for bæredygtig bundlinje for små og mellemstore virksomheder. Blandt andet hele oplevelsesøkonomien, som jo er blevet halshugget overnight. Det ene er jo, at vi er gået fra just-in-time og leverandører, der kan sidde i Asien og alle mulige andre steder, til at det er blevet just-in-case. Vi er simpelthen ikke sikre på, at vi er leveringsdygtige. I USA så brudekjolerne, de forsvandt, fordi det var altså en kinesisk leverandør, der klarede 80% af leverancen. Og den der just in case, det handler om, har vi de værnemidler, vi skal til? Er vi robuste nok? Kan vi være trygge og sikre? Og der vælger vi altså nogle lokale partnerskaber. Her under coronaen har man set det ved, at folk helt lokalt har sagt, nu mangler der håndsprit. Jamen så alle strømmet til, om de har produceret alkohol tidligere eller noget andet. Så samles man lokalt som virksomhed og siger, så må vi gå lidt ud over vores sædvanlige faggrænser. Vi må tænke lidt nyt og finde ud af, hvad gør vi så. Og i forhold til den her lokalisering, jamen rejsebranchen, de vil jo allerhøjeste grad opleve nu, at vi går hen imod det her staycation, altså at man holder pauserne i sit nærområde. Lige pludselig har vi en masse medarbejdere, der bruger rigtig meget tid i deres hjemmeområde. Lederne er kommet ud nu og sagt, at i hvert fald 20% har tænkt, at de kommer til at bruge rigtig meget mere tid online på møder end tidligere. Så hvis du igen er en, der udlejer erhvervsejendommen, så skal du nok tænke på, at hjørnekontorerne skal erstattes med nogle nye funktioner, der kommer virkelig rift om at være de attraktive steder at være og lave møder. Og er du Søløst eller et andet sted, jamen, så skal du måske tænke i, at der skal sættes studier op, sådan, så man kan udkomme alle mulige steder i verden på afstand. Så den sidste grund til det her med det lokale, det er jo, at tingene ændrer sig ufattelig hurtigt lige nu. Der var allerede den her omstilling af arbejdsmarkedet i gang, og nu kommer der altså turbo på. Og der er det enormt vigtigt at være en del af et innovativt partnerskab, så man kan få styr på sine ting, uden at skulle klare det hele alene. Vi har adgangsøkonomien, deleøkonomien, som også nogen kalder det, hvor det altså er rigtig vigtigt, at man har adgang til hinandens ressourcer, men også gode råd og rådgivning. Så de her lokalt forankrede netværk bliver altafgørende for at opleve den der robusthed, når vi skal op på hesten igen. Og heldigvis er der rigtig mange gode tiltag i gang allerede rundt omkring, og der gælder det altså om at få sat turbo på dem også bagefter krisen.